Hej og rigtig velkommen til. Så spiller vi kraftedeme noget hardcore igen her. Og tror lige vi starter med noget lag herinde i Minecraften her. Undtagen på lag på stream, altså jeg kan godt mærke det, men jeg mister ikke FPS. Og der er nogle af de her lortetræer, der faktisk er vokset. Skal lige, tror lige jeg skruer en lille smule op for min FPS. Sådan der, nu kan vi høre igen. Nej, men vi skal lave mine, fordi at vi skal have rigtig mange ting, og vi skal have lavet de her ting inden. Eller vi skal faktisk have, ikke fordi vi skal have lavet så mange ting alligevel, men altså vi skal bare have. Fordi lige nu pt, så står vi med lort til halsen. Men altså, vi har noget kul, og det er jo pisse nice. Og vi har noget træ, det er også pisse nice. Men jeg tænker, inden vi gør det, så skal vi lige have noget mere af det her træ her, fordi at hvad var det, jeg kom i tanke om, at jeg skulle bruge for noget træ? Det var nok det her hvide her. Men nu tager jeg bare noget af det her, fordi at, det er det, jeg gerne vil bruge til, hvis jeg skal lave andre ting i stedet for husene. Fordi huset, det bliver lavet af det her træ. Eller, hvad hedder det, af birketræet, men ikke af egetræet, fordi at birketræet, det er sgu meget bedre og meget bedre og nice. Det er lige sagt. Fuck. Nå, men i hvert fald så håber jeg, at vi dør. Fordi det magter vi ikke. Hvad fanden laver jeg, mand? Kan jeg ikke bare sige 10 hver? Sådan noget der. Ja, okay, det kunne man også bare gøre. Men altså, jeg magter det ikke, banji boing shingiling. Sådan. Hold da kæft, jeg fik nok af de her fakler, du synes, Simon. Nå, men vi gør lige sådan her. Vi gør lige sådan her. Sådan der. Og så ser vi lige de fire her. Ja, det er flot, det der. Det må jeg sgu indrømme. Det er sådan lidt neden, det der. I stedet for at vi gør sådan der, så kan vi måske bare gøre sådan her i stedet for. Så gør vi sådan her, fordi så kan vi nemlig se, at det er det birketræet. Og hvad der kommer her, det ved jeg ikke. Smusten eller noget, jeg ved det ikke. Og hvad der kommer her, det er selvfølgelig... Det ved jeg heller ikke. Og hvad der kommer her, det er jo selvfølgelig... Det ved jeg ikke. Hvad der kommer her? Det ved jeg heller ikke. Eller det ved jeg så godt. Det skal selvfølgelig være hvad fanden hedder det? E-træet. Det var det, jeg ledte efter. Eftersom det står E-træ her. Så det er jo pisse nice. Så jeg tænker sådan lidt, mens der kan vi lave nogle ting. Men det er flot. Det plejer vi jo sådan set aldrig nogensinde at gøre i vores let's play, vel? Vel? Så laver vi sådan her. Vi laver lige sådan en der. Vi laver lige en fucker der. Det kræver en flot at tage den samme skab. Hold nu op. Sådan der. Og så skal vi have en skovl. Fordi det er også pisse nice at have. Og hvad der så det skal være her, det er selvfølgelig bare en fucker der. Ja, det er. Ja, hej. Man er selvfølgelig en ting, ikke? Altså, den kan komme måske ikke tomhæng ud af din fag. Jeg skal ikke begynde at sige noget, altså jeg spiller det her i lang tid, ikke? Jeg kan godt se, ikke? Jeg spiller det siden, vel? Sådan der. Så skal vi lige have det sådan der, og så skal vi lige have den. Det var så flot, det der. Sådan der. Hold da kæft, mand. Skygge, der bare lige kom. Skal der være sådan en der? Eller nej, det skal der sådan set ikke. Der skal være en der, og... Jeg vil gerne have det på det rene allerede nu, ikke? Fordi det kan jeg godt se, ikke? Altså... Hvad er det, vi kan? Og så skal vi lige have rettet det her på min inventory. Altså de her træting, det er også meget god at have indtil videre pt. Men den der, den vil jeg sgu ikke rigtig have på mig lige nu pt. Fordi det magter ikke. Den der. Og selvfølgelig... Eller hvad? Nej, skal vi blive rundt på det? Det gør vi. Sådan der. Så har vi nemlig to pickaxes. Plus vi har, eller tre faktisk. Og så har vi de der 8 fakler. Plus de 64 vi også har. Sådan der. Så synes jeg bare, vi skal lave en hvordan gør vi det her? Jeg ved selvfølgelig ikke, hvor langt den her går ud. Jeg ved ikke, hvor langt jeg har hugget ind allerede. Så derfor er jeg nok nødt til lige at... Altså det der, det kan vi godt se. Det der er i hvert fald udgang allerede. Hvis nu bare lige gør sådan her. Nej, nu døde den kraft med den lorteplante igen, altså jeg magter det ikke.
La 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 la. Ej, hvad laver jeg, mand? Jeg skal jo ligesom videre for helvede. Jeg vil gerne have en lille smule mellemrum imellem min seng her, så jeg er forberedt på, at der måske bare kommer en creeper eller andet, der måske bare springer mig i luften. Nu skal jeg huske, det er hardcore, og ikke min almindelige let's plays. Fordi at, det kan måske godt gå en lille smule galt. Nu sætter jeg lige en fakkel, for nu kan jeg se, at det begynder at være mørk allerede. Er vi ved at nå til det sted, hvor vi ikke kan nå mere eller hvad? Eller wood. Så er der altså lige den der fucker der igen. Fanden skal jeg få sengen? Nå, jeg kan ikke se på det her. I don't give a shit. I don't give a fuck, ikke? Sådan der. Jeg tror lige vi sætter en fakkel der igen her. Og så ser vi bare nedad. Fordi nu skal vi bare have noget cobbles rip. Hvor fanden har jeg fået det fra? Nå. Og så skal vi faktisk også lave nogle stairs, fordi at det her med at man bare skal begynde at gøre sådan her hele tiden op og ned af og sådan noget, det måtte jeg. Og nu er det ved at blive mørkt, der er muligt. Det måtte jeg heller ikke. Så tror jeg lige, det må til sove. Nu kan man faktisk også sige, at anden nat er faktisk overstået, så det er jo pisse nice. Så nu begynder vi bare at sige, yes! Hvis jeg faktisk skal overleve det her i 30 episoder, det er faktisk mit mål. 30 episoder på hardcore, det er fandme nice. Og jo længere man faktisk er i let's playing, jo sværere bliver det jo sådan set. Så det er jo vel nice, når man tænker over det, hvis man ser sådan på det. Så. Nu ved jeg det godt, men nu tager jeg så lige den der frem, fordi nu skal jeg lige have... Se hvor langt vi er nede, ikke? Jeg ved godt, der er måske sådan lidt hurtigt måske lige at sætte den på allerede, men altså... Jeg kan lige vide, hvornår jeg er nede og sådan noget, på det rigtige lag og sådan noget, så nu kan vi finde diamant og sådan noget. Det kunne også være nice, altså hvis man hvis jeg nu havde sådan, at jeg faktisk havde den her hardcore let's play, og at jeg klarede det her med Ender Dragon. Ender Dragon der. Det kunne også være awesome, fordi det er også mit mål. At nå det inden for 30 episoder, og så nå til Ender Dragon, og så dræbe Ender Dragon. Det giver mening, ikke? Det kunne fandme være awesome. Det kunne fandme være nice. Hvis I spørger, hvad seedet er til den her... Det her map her, så det er Minecon 172, som også står i den første episode, som jeg har lavet. Det var egentlig nice. Og det kan godt være, at måske når I ser den episode, nogle af de nye af jer, og I kommer til at se den her video her, så er der nok ikke thumbnail på, men I kan altid finde den alligevel. Så hvis der bare er sådan en normal Minecraft, og den er fra Crucy Gaming og sådan noget, så burde I meget gerne kunne finde den alligevel, så det er jo... Vældig nice. Bare lige så I er klar over det, fordi at de der thumbnails, det kan nogle gange bare blive et problem. Og det er også derfor, jeg heller ikke har skiftet farve på min farve endnu, på min skrift, fordi at CS6, altså Photoshop, det fanger en lille smule op med min, min skrift. Og nogle gange så gider den ikke rigtig at skifte farve på de ting, som jeg har lavet her. Så det er sådan lidt noget nogle gange. Hvorfor bliver jeg ved med at dække det med fucking cobblestone, når jeg fucking skal ned af? Nej, nu mister jeg standard med magt. Hvor fanden er vi egentlig henne? Hvor fanden er vi egentlig henne, altså? Jeg kan fandme ikke finde ud af det her, altså. Der er jo fandme langt ned, jo. En graver lige et bedre hul her. En bedre hul. Ja, okay. Det er kraften, jeg ikke lov ved. Sådan der. Og så går det bare nedad igen.
Nej, det er kraftigt, men nej, så bare se mig hugge sten, altså. Det var faktisk det, jeg skulle have gjort off-camp. Men nu tænker jeg, det gider jeg sgu ikke rigtigt, fordi at nu det er jo en Minecraft-serie, jeg er i gang med, og det er sgu sådan lidt, ved jeg sgu ikke, så måske sådan lidt mere. Nu alligevel, så laver jeg den her fejl her, ikke? Fordi den skal alligevel ikke gå sådan her, fordi at jeg vil jo gerne have stairs på. Så derfor den skal den altså lige have en gang til her. Så det er jo faktisk dobbelt arbejde det her, så det er sådan lidt nede. Det må jeg heller ikke. Nu kommer jeg også til at ødelægge alt det her, man dikke bunji bing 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 bing. Sådan der. Ej, så ødelægger den kraftet, men jeg tænkte nok, jeg vil bare have sådan en fucking trappe, der bare ikke er ødelagt. Men nej. Nu rammer sgu ikke trapperne ordentligt, så derfor så hugger du stadigvæk stentrappen med helvede til, som du plejer at gøre. Hvad fanden, jeg kan slet ikke finde ud af det her. Nå, okay. Sådan. Sådan der, så skal vi lige have. Nu fjerner altså lige den her. Skal lige have lavet en masse af dem her. Og nej, det er da ikke makro. Det er bare en ting, der er med, der fylder med sådan set. Så det er pisse nice. Nu er jeg sulten og alt muligt her, men har jeg et æble på mig? Hvor fanden gør det æble, som jeg har lavet? Eller... Der er slet ikke æg. Er det ikke et æble, eller hvad? Eller er det G-spawn? Kraften vil ikke undre mig, man. Jeg er nok også nødt til at gå ud og finde noget mad. No shit, egentlig, når jeg tænker over det. Bruger jeg så bare makro? Ja, okay, fuck det shit, altså. Det er værd, at det skal, når man bruger makro opad, ikke? Det kan godt se, ikke? To lag med sten. Det er fandme fedt. Og så laver den kraft, den også fedt nogle gange, altså. Jeg tror bare, jeg går, altså. Jeg skal bare ikke ned. Altså ved siden af de der trapper, som jeg sætter, fordi at derfor skal jeg lige holde øje med, hvor mange jeg har af de her stairs her. Så derfor tror jeg bare, jeg gør sådan her. Fordi så er jeg 100% sikker på, at jeg kan komme op igen. Uden at jeg er nødt til at fucking trappe op hele tiden. Sådan der. Gør det sådan her også. Men nu kan jeg altid være heldig at fucking komme op, fordi nu er jeg jo sådan set nået til enden, der hvor jeg nåede. For den her fuck. Åh, oh, det passede fedt, mand. Man er jo bare lige 12 mere, og så er vi fandme færdige. Det fik vi så ikke, vi fik 40. Nå, det er fuck that shit. Skal vi se, om det passer det der, hvad jeg sagde? Gør det garanteret ikke, mand. Fordi jeg er sådan en kæmpe hat. Ja, okay, det kunne jeg næsten have sagt mig selv, ikke? Ikke Benji. Så mere end 12 blev det. Ej, så bliver det 14. Nej, men jeg magter det ikke. Det bliver så 16. Fuck mit liv. Nå, så har vi i hvert fald lavet det her. Og det er jo vejen ned til det shit, altså. Så det er pisse nice. Og det er ved at blive mørkt allerede. Altså jeg vil begynde at tage nogle chancer, fordi at jeg tænker sådan lidt. Hvis jeg begynder at gå ud, så er jeg rimelig fucked til at kunne møde en creeper eller et eller andet fucked. Og når du nu er hardcore, så ved jeg ikke bare om de er normale eller at de bare er på hardcore. Eller det giver mening, ikke? Lad mig sige noget. Lad være med det, og I skal ikke begynde at sige noget, jo. Og nu kommer vi til at møde det her alligevel, så det er sådan noget. Måske skulle vi have lavet en ny kiste, når jeg tænker over det. Altså, den her seng her, nu er jeg nok nødt til at sove igen, fordi nu har jeg ødelagt min spawn. Men det er sådan set lige meget. Jeg dør sådan set en gang, så det er sådan lidt noget. Og så kan vi altså lige vente den om. Sådan der. Eller vi kunne jo selvfølgelig også bare lave et ordentligt rum til det sted. Nu ved jeg godt, at vi bor sådan et sted lige pt, men altså, når vi er sådan set i hardcore listplan her, som jeg er, så vil jeg begynde at lave et ordentligt hus. Altså, det vil jeg jo sådan set godt, men jeg skal bare lige længere ind i episoderne, fordi det, som jeg nok sagde i første eller anden, eller første episode med hardcore, så har jeg faktisk sagt, at måske, men ellers så siger jeg det nu, at
Det kan godt være de første til femte episode, der kan det måske godt være, at vi kommer til at bo her, indtil jeg finder mig en ny lejlighed, hvis man forstår det sådan, ikke? Den lejlighed, den skal jeg så sådan set selv lave, så det er sådan lidt noget. Hvorfor fuck bare vi ikke på en server, altså, jeg magt. Nå, men så er vi sådan set færdige der, så gør vi det sådan her, og så gør vi det sådan her, whoopty fuck og der. Og så gør vi det sådan her med det samme. Ja, det var sådan, ja, okay, hænger om. Det var så ikke sådan der, jeg ville have det. Sådan der. Okay, det skal lukke alt det her af, fordi nu skal vi se. Der var en ende der. Og midten er her. Så kommer der altså en dør der. Så lægger vi lige den der dør her. Jeg skulle til at sige mig med det, så det gør vi ikke. Så lægger vi lige den her der. Og skal lige på, hvad fanden jeg egentlig laver sådan noget. Fordi det kan godt være, at vi er pissefuld og sådan noget, som jeg plejer at være. Men altså, ej, don't give a shit. Og der er lige plads til en dør her. Ej, hvor er det nice, mand. Kræftet med fag i røven. Nu er jeg ved at dø, altså. Kan det ikke godt blive nat? Så jeg kan sove igen, altså. Vi skal faktisk også til at stoppe. Men der er en gris derovre. Jeg skal lige nakke den. Det er bare ikke at blive mørkt nu. Det magter jeg slet ikke. Nu skal jeg bare fucking hente og nakke den fucking gris. Du har bare her nogle marker, altså. Du skal ikke gå. Kom nu her. Kom nu her. Hvor fanden blev den af? Ninja gris. Hallo. G-spawnede den. Åh, oh, family. Åh, oh, cool. Åh, oh, go. Åh, oh, sugar coco. Give me some more. Give me noget. Nej, nu er det ved at blive mørkt. Hvor fanden blev din egen lille fucking lille faggot, altså. Bare der er de tre køer. Er vi ikke enige om, der var fucking tre køer her før? Det er lige meget. Det er fuldstændig ligegyldigt. Vi tager bare hjem igen. Og så vil jeg også begynde at afslutte den her lille fucker der. Hvor fanden boede vi egentlig henne? Ej, lad mig sige, allerede mistet min fucking okay derovre. Eller hvad? Nej, vi løb forbi den der plante her, så vi skal lige over den her nemlig. Sådan der. Og så er vi simpelthen der, hvor vi skal. Sådan der, og så går vi herind. Og det, fuck, jeg har egentlig ikke lukket min dør, fuck. Fuck. Okay. 4 stykker fucking fuck. Og så ligger vi lige der i kisten her. Sådan der. Og så tror jeg lige jeg gør sådan her. Og så gør vi lige sådan her også. Bare lige fordi vi kan. Og jord, det ved jeg sgu ikke rigtig hvad fanden vi kan bruge til. Og sådan der. Og den der kiste her, den fik jeg aldrig nogensinde lavet. Nå, whatever. Jeg er sulten, så derfor tror jeg lige at spise, og så vil jeg gå i seng. Og så vil jeg sige tak fordi I så med. Nu vil jeg begynde at spise mere, fordi nu har jeg nok ikke. Lad nu ved med at komme tilbage, jo. Skal lige se, om der ikke er noget hernede. Ej, nej, der er for mørkt. Eller, lyst. Jeg vil sige tak fordi I så med. Jeg kunne se igennem, og det her, det var anden nat, der lige er overstået. Og det her, det er tredje nat, der lige er overstået. Så jeg vil sige tak fordi I så med. Husk at dele, like og subscribe. Og vi ses meget snart i næste episode af noget hardcore Minecraft. Og vi ses. Hej hej.